Hej, jeg hedder Joachim, det er det Nikolaj, og vi kommer fra kirurgisk afdeling i Odense og har lavet det her lille projekt. Man har i mange år forsøgt at nedsætte risikoen for anastomoselækage, blandt andet ved at implementere forskellige biologiske materiale i selve anastomoselinjen. I vores enhed har vi i et tidligere studie vist, at man i tyndtarmsanastomoser indsætter de her scaffolds, poly-e-caprolactone, forkortet PCL, og det har så givet postoperativt efter 5 dage en 22% øget styrke. Vi har så taget den her model videre og kigget på langtidseffekterne. Det har vi gjort. Vi har lavet 3 grupper med 5 grise i hver, som hver fik 3 anastomoser. 2 med scaffolds og 1 kontrol. Og de blev observeret henholdsvis 10, 20 og 30 dage og blev målt på vores primære mål, som er stenosetendens, og vores sekundære mål, som er styrke ved stræktest og heling ved histologi. Stenosetendensen blev beregnet fra et anastomotisk indeks, som vi fandt ved at måle diameteren af anastomosen og tarmen, både analt og oralt herfor. Som I måske kan se på grafen, så var der forskel ved 10 og 20 dage postoperativ. Disse var signifikante, men efter 30 dage var der ikke nogen forskel mellem 2 grupper. Det samme gjorde sig gældende for heling og strækstyrken, hvor vi ikke fandt nogen forskel efter 30 dage. Det vi sådan klinisk kan sige, det er, at vores grise har været velbefindende. De har haft god gang i maven. Der er ikke nogen, der er blevet aflevet før tid. Ingen ileus og ingen anastomoselækage. Så hvis jeg har lyst til at komme ud og høre lidt mere om det her materiale og fremtidsperspektiven i det, så står vi lige ud bagefter. Mange tak.